og velkommen til JH Lakering. Vi har en kunde, der skal have lakeret disse 5 smede staffelier. Vi starter med at rengøre emnet med alkalisk sæbe for at sikre, at det er helt rent. Det er afgørende, at der ikke findes rester af olier eller kemikalier, før pulverlakeringen påbegyndes. Herefter påføres pulvermalingen ved at sprøjte den på emnet. Den elektrostatiske lavede maling tiltrækkes af overfladen og hæfter sig jævnt, hvilket giver en ensartet og pæn finish. Efter påføringen opvarmes emnet i en ovn. Pulveret smelter og flyder sammen og danner derfor en hård og slidstærk overflade. Afslutningsvis inspiceres overfladen for at sikre kvaliteten. Herefter er emnet færdigt og kan leveres til kunden.